Jeg vil rigtig gerne, byde jer rigtig gerne velkommen her til det her borgermøde om den lokale grønne trepart. Jeg hedder Ole Nyholm Knudsen og er formand for Teknik og Miljø her i Ringkøbing-Skjern Kommune, og har fået det hverv at være formand her for den lokale grønne trepart i oplandet til Ringkøbing Fjord. Rigtig dejligt at se så mange. Der er over 150, der har tilmeldt, så jeg tror faktisk, vi har stoppet lidt flere hen. Nu tror jeg, Martin er ved at være oppe på nu, så det er bare rigtig lækkert. For et par dage siden, der var der 90, så der tænkte vi, at vi vil ikke til at stavle andet ind i hallen, men det kunne godt være, at vi skulle have gjort det alligevel. Så ved vi det til næste gang, hvis vi holder et lignende arrangement. Så lige en kort praktisk bemærkning, så er der ikke sådan nogle pauser indlagt undervejs, så hvis jeg er på toilettet, så er det bare den vej ud af at finde, og det defilerer jeg bare selv lidt frem og tilbage. På et tidspunkt kommer der lidt kaffe og kage ind, og så står der vist noget kaffe på bordene. Så her kl. 19.40, der vil til Midtvest gerne lave et interview lige her nede i døren sammen med mig og en anden lodsejer end jeg selv. Så der vil lige stå lige der nede i døren, og de vil gerne have kameraet inden for døren, så de kan se, hvor mange der er. Så det har vi lige givet dem lov til, så det tager lige en 3-4 minutter, men vi regner med, at vi fortsætter mødet, men det er klart, at dem, der sidder nede bagved, vil nok lige kunne høre, at vi snakker lidt. Så vil jeg lige rende programmet igennem. Jeg byder lige velkommen og har lige en indledning, og så vil DN fortælle lidt ved Morten. Så kommer Jakob fra Vestjysk og giver et indlæg, og Bjarne kommer fra Landdistriktsrådet, og så kommer Emil og fortæller lidt om de her landskabsforandringer, hvordan ser så det vådområdeprojekt egentlig ud, skovrejsning. Så kommer den famøse kage ind, så ser vi lidt på nogle konkrete muligheder, tilskudsordninger, jordfordeling og omlægning. Det fortæller Line Moe lidt om. Og så tager vi en runde, hvis der er nogle spørgsmål, og så håber vi har så mange kompetente, eller det ved jeg, vi har så mange kompetente folk, at vi kan svare på alt. Ellers så finder vi ud af det. Vi vil høre meget forskelligt om trepartsarbejde i dag, og jeg vil gerne fremhæve, hvad jeg synes, der er det vigtigste, og det er viljen til at samarbejde mellem de her parter, der måske ikke altid før i tiden havde sådan kunne sidde rundt om et bord, men det skal vi kunne nu, og det synes jeg også, vi kan, og det er rigtig vigtigt. For det er en stor opgave, vi skal i gang med. Det er omkring 10% af Danmarks areal, vi sådan skal have lavet en ny tegning for, kan man sige. Og derfor så betyder det også, at alle de skal bidrage. Og nu havde vi et møde for nogle tid siden oppe i Højmark, hvor det var Vestjysk, der inviterede, og det var selvfølgelig primært landbruget, der kom der. Og jeg kan også se, at der er en del landmænd her i dag også, men jeg kan også se, at der er mange, der ikke er landmænd. Og det er jeg egentlig glad for det er faktisk noget af det, der er vigtigt, og det vi talte om i det første møde i en lokal trepart, det er den her kommunikation. Hvordan får vi det her ud, sådan at alle kan blive oplyst om, hvad er det egentlig, den her opgave går ud på. For det er en stor opgave. Og det betyder også, at de, som har et mindre stykke jord, som måske har jagtinteresse, eller har en lille skov, eller noget, som måske gerne vil udvide, altså dem har vi også bare brug for, fordi vi har brug for alle arealer i det her omlægningsarbejde, for at få det her til at lykkes. Men vi kunne følge godt, det her opgave ikke så særlig nem, og det var måske nemmere bare at blive hjemme og så sige, at det her, det gider jeg ikke, eller det gider jeg godt. Men vi har nu valgt, at ved at sidde rundt om det her bord, så får vi mest mulig indflydelse på det. Og det er sådan, at både DN har haft det, det er sådan landbruget, de har haft det, og det er også sådan kommunen, de har det. Men det håber jeg også, I vil lægge mærke til i aften, at det her samarbejde, vi har, at det er noget, der skal skinne igennem. Hvis vi ikke går forrest til det her, så er det også svært for jer at blive motiveret i at synes, at det her det er en opgave, vi også vil tage på jer. Men hvad skal der ske med landbruget her i Danmark? Og der er ikke nogen tvivl om, at vi har nogle rigtig, rigtig dygtige landmænd i Danmark, og vi producerer fødevarer til rigtig mange mennesker, faktisk et sted mellem 10 og 15 millioner brødføder vi faktisk i Danmark. Og det skal vi faktisk også gerne kunne blive ved med, og det tror jeg egentlig også på, at vi kan. Fordi landbruget, det er jo ikke sådan, at vi står stille. Vi er jo innovative, vi har præcisionslandbrug, vi har stor sortsforædling. Så selvfølgelig får vi noget mindre jord at dyrke på, men vi skulle også gerne have de gode jorder,
og kan blive ved med at producere på, og blive ved med at producere meget fødevare på. Men vi må også sige, at vi har nogle arealer, hvor der måske ikke er til at dyrke intensiv landbrug på, og det er jo dem, vi skal prøve at finde, som ikke belaster vores vandmiljø så meget, og som så giver mening at tage ud af drift. Og det er jo her, hvor vi har haft det her kystvandrådsarbejde, som har været rigtig vigtigt for os, som har været godt forberedt til det her, for at finde ud af, hvad er det for nogle jorder, der giver mest mening at tage ud af drift eller omlægge, og som gerne opfylder 2 ting, i hvert fald mindst. Og det ene, det er jo, at de her lavbundsjorder, tager dem ud af drift, så vi ikke har en udledning af CO2, og så det andet, det er jo så at få på de her områder, som udleder noget næringsstoffer til Ringkøbing Fjord. Og det er jo sådan set det, der er hele humlen i det, der, at vi skal få en god økologisk tilstand ude i Ringkøbing Fjord. Men hele her proces, den afhænger af, at landmændene de går frivilligt med i aftaler. Der er ikke nogen, der bliver tvunget til det. Men vi skal som sagt have lagt nok arealer ind, så vi kan få den her gode økologisk tilstand i Ringkøbing Fjord. Og den her plan, den skal vi så gerne have klar i 2027, fordi ellers så kommer der en regulering på vores marker, som vi ikke så gerne vil have. Fordi at, det er selvfølgelig nogle store summer, vi får i EU-tilskud som landmand, og det her vandrammedirektiv, det er vi nødt til at fylde op, og få opfyldt, hedder det. For ellers så bliver vi jo straffet. Og er det rimeligt? Ja, det kan man altid diskutere, men det er nødvendigt. Og hvis vi ikke overholder det her EU-vandrammedirektiv, så kommer det til at få en stor påvirkning på os. Nu har jeg jo selv lidt jord, og så har jeg egentlig tænkt mig at prøve lige at vise, hvordan det her MAR-system, ikke fordi jeg lige viser, hvordan det virker, men det er det her MAR-system, som Lene og udtagningskonsulenterne bruger, når man har en case på et areal. Så kan man sådan skravere det ind her, og så kan man se, hvor man har lavbundsarealer, og hvor stor den indsats er, hvis man så omlægger det. Og det er sådan, det værktøj, man kommer til at bruge i fremtiden, eller den her omlægningsperiode, det er, at vi har det her værktøj her, som så hele tiden bliver opdateret i alle kommuner, og så kan man så til sidst så se, om man er i mål i de enkelte vandopland. Men det var sådan lige den korte introduktion til i aften, og nu vil jeg give ordet til Morten. Står der jo. Og værsgo.